klynge en magisk aften her på Jysk Park. Hvad var det for en oplevelse at spille og få en 5-0-sejr over FCSB? Jamen, det var en god oplevelse. Der, man rendte rundt med et smil ind på banen, og vi kommer foran tidligere og får scoret flere mål tidligt, så det blev en ikke en nem kamp, men en sjov kamp at spille med masser af mål og masser af chancer. Ja, hvad er tankerne, når vi kommer sådan forholdsvis hurtigt på 2-0? Hvad tænker man så ind på banen? At alt klasser, er det sådan en aften, hvor alt bare kan lykkes? Ja, altså man får en masse selvtillid, og det tror jeg også godt, man kunne se på banen. Vi vil score nogle flere mål, og det gjorde vi, så man kan sige, at man får en rigtig god følelse, og det er bare sjovt at spille. Ja, du kommer selv på måltavlen igen første gang siden en udekamp i Midtland i starten af sæsonen. Hvordan var det at lige få prikket ind igen i dag? Ja, det er dejligt. Det er altid godt at score, så det var fedt, og der må vi også gerne have været en ekstra mere, men det tager vi en anden gang. Og så her situationen i gruppen gør det jo lidt mere åben nu, og der venter en spændende returkamp igen mod FCSB på udebane i næste uge i Rumænien. Hvad tænker du den situation, vi har skabt for os selv nu? Jamen, vi skal ud og vinde igen jo, så det er det, det gælder om, så vi har en chance for at kunne gå videre. Så det kommer vi til at gå benhårdt efter, og det bliver også en svær kamp på en udebane, så vi glæder os, men det bliver fedt. Ja, lige at sidst, inden der venter jo sådan en Superliga-kamp mod OB. Giver det her lige lidt ekstra gode ben og ekstra godt humør inden sådan en udkamp mod OB på søndag? Ja, selvfølgelig. Det giver en masse selvtid. Vi får scoret nogle gode mål, og vi spiller godt, så vi kommer ind med god energi og masser af selvtid, så vi glæder os til på søndag.